Agnes, skal se. Er han ikke lækker? Jo. Det er jo sådan der. Det er både den her DiCaprio, Johnny Depp og hedder han Brad Pitt. De er sådan fucking lækre som unge, når de er sådan gamle og lidt tykke. Mm. Men prøv at se. Johnny Depp. Ja, så ung. Oh. Mm. Hvad så? Nette lærker lige like mit billede på Insta. Ej, hun er så klam. Hun er helt sikkert forelsket i dig. Det er jo ikke engang løgn. For altså, hun sådan kigger på mig, når vi klæder om idræt. Ej, jeg ville have det så stramt, hvis en af mine veninder var lesbiske. Er vi enige? Er det ikke vildt klamt? Jo, jeg er helt enig. Mm. Du er ikke født til noget, hvad skal jeg? Hallo? Ej, hej Johannes! Hej Johannes. Hej Johannes. Nej, vi er altså bare venner.